magter altså snart ikke at vente mere. Nu kæft, Jens. Der kommer sgu da en lige om lidt. Du kan godt huske, hvad du skal, ikke? Løb hen til personen. Rækker kniven ud. Giv mig dine fucking penge, eller jeg knæpper dig! Vent lige. Fuck! Vi har sgu da glemt en maske eller noget, eller sådan en hue, eller... Nej, hvor sgu ej. Jeg har kvind. Her. Ej. Det mener du ikke. Ej, hold nu. Det mener du kraftedeme ikke, altså! Jeg skulle da ikke rende rundt og ligne en for fucking Pussy Riot, man! Altså... Pussy Riot? Ja, du ved, de der feminister, der er sådan... Hold nu kæft, altså! Kraftedeme! Det ligner en fucking fe, altså. Så er det kraftedeme nu, mand. Sådan på. Kom nu. Ja. Giv mig de fucking penge, mand! Fucking giv ham, mand! Ja. Ej, det er kraftedeme løgn. Pis! Woohoo! Fuck's sake!